Det er så dagens første fisk, vi står hernede ved nu. Jeg satte en helt rød gennemløber på. Du kan faktisk se, den hænger og dingler lige her henover. Og så sagde det bare småkage. Kæft, hvor var det fedt, mand. I Danmark der har vi noget af verdens bedste kystfiskeri. Det kan være på yderkysten, det kan være i fjorden som det her. Men det kan også være svært at komme i gang med, når man ikke kender alle tips og tricks og alt sådan noget. Så derfor laver vi så en video som den her til jer nybegyndere på kysten, så I kan finde ud af, hvor fantastisk det egentlig er, det her fiskeri. Og dagens første fisk, det skifter lige til en rød, helt fuldstændig knaldrød avn. Helt rød. Ikke noget med alt muligt andet på. Og den er... God, eller hvad? Ja, det er den virkelig. Den kæmper virkelig. Ellers så er det værk. Virkelig god. Virkelig en stærk grønlænder, den her. Jeg gør det. Jamen, se nu her. Så nu handler det bare om at lige få den ind i nettet, så vi lige får lov til at se den. Men den er sådan helt lilla-agtig i skæret, men det er typisk for de her fjordører her, at de bliver sådan, de får sådan lidt et blåligt lilla skær. Ej, den er faktisk fin. Ja, den er rigtig fin. Det er slet ikke en dum fisk, faktisk. Nej. Og den tyk også. Ja, den er god tyk. Det er faktisk ikke engang faldet, det der. Sådan! Woo! Ej, det er altså en fin fisk. Ja, for pokker også da. Rigtig, sådan helt lilla blank. Den får altså lige sin frihed igen. Selvom den er, det var jo over mål det her jo. Værsgo, kammerat. Ja, tak. Hvor fedt, mand. Det var første fisk. Og så ikke engang en helt dum fisk. Ej, det var faktisk en rigtig, rigtig god fisk. Ja, det var en overmålsfisk, og så sådan en rigtig vildt mange pletter, en lille bitte smule sådan mørk hen over ryggen og sådan noget, og vildt spejlblank helt nede på bugen, og lilla skær præcis som en rigtig havørred fra fjorden, og den skal se ud. Den er bare... Det var fedt. Det var så sådan, fedt. Man. Ja, det var fedt det her. Første fisk. Ja, det er vigtigt. Det er vigtigt, den her. Dagens første fisk kom jo på land, og den gennemløber, jeg skiftede til, det var egentlig fra sådan en sort lille silling, kalder man den for. Den var sort på ryggen, og så guldbue og med rød hugpunkt og alt sådan noget. Og jeg kunne se Søren, han rendte rundt, og så havde han enormt mange følgere, fordi hans avn, det var sådan mere mørk med rød bue og alt sådan noget. Så tænkte jeg, nu prøver vi saftsus med at skifte over til en helt rød en. Og så den her skiftet over til en helt knaldrød silling med lidt glimmer i, og så var der fisk. Den er sat op med først og fremmest fluorkarbon her i en 020, en lille perle bagefter, svejst springring, en springring på krogen, og så ellers en ownerkrog bagefter. Og det fungerer jo. Det fungerer bare, det her setup her. Det har blandt enormt mange fisk for mig, sådan den her setup her. Så det er bare at klø på, fordi nu ved vi, der er fisk derude, og vi fandt jo en på en virkelig flot. Ej, hvor var den flot. Så det er bare at klø på nu. Nu skal vi ud og have fat nogle flere. Vi er kommet ned på en plads, hvor vi faktisk ikke rigtig har fisket før. Og det er altså virkelig også noget af det, man skal huske på. Det her med at komme ud og prøve at fiske nogle pladser, som man ikke nødvendigvis lige kender eller har fået at vide på Facebook. Det vi gjorde, det var egentlig bare, at vi gik ind på Google Maps. Så tog vi et luftfoto. Så vi, der var nogle høfter, der har nogle små vige, hvor fiskerne godt kunne gå i. Og så tænkte vi, jamen der skal vi da prøve. Der var godt nok lige en lille gåtur hernede, men det er ikke noget, vi ikke klarer. Og det viser sig også bare, at når vi kommer herned, jamen der er fandme, hold nu op, der er fisk. Jeg har lige haft en rigtig god følger igen. Men det er sjovt, fordi de kommer simpelthen bare med fuld fart bagefter, og så drejer de af lige når de skal til at hugge. Den her, den var virkelig helt hen og nærmest bide i avnen. Så lidt at kende. Der var altså også fisk der. Er lige foran. Der er tryk på efter. Se. Sådan, mand. Ej, den huggede hårdt. Hvor fint. Sådan. Ej, den er også helt blank. Den er lidt mindre. Nej! Ej, den smuttede. Ej, det er så bare en følelse. Lige at have haft en okay fisk på, så smide den. Men det betyder også bare, at de er derude. Men hvis man lige skal samle lidt op på sig selv og se det positive i det, så ved vi, at der er fisk der. Og jeg ved også, at den vil have det avn, jeg havde på. Og det var første eller anden kast med det avn her. En helt lille sølv gennemløber. Eller sølv er den ikke engang shiny, den er faktisk helt rå. Prøv at få den op her og se. Sådan en helt rå en her. Fordelen nogle gange ved at fiske med de rå blink her,
det er egentlig, at de tager farve efter deres omgivelser. Den vil nemlig spejle eventuelt bunden eller vandoverfladen, og så vil den egentlig tage farve efter de her meget neutrale ting, der er rundt om den. Så det kan altså godt gøre, hvis du har nogle tricky havørreder, der ikke rigtig gider at bide, jamen så et rå blink helt neutral, det kan altså godt gøre udslaget. Nu er vi kommet lidt op ad dagen, og Kenneth har lige smidt en fisk igen. Jeg har smidt en fisk, så der er helt sikkert fisk derude. Men jeg tænker, at nu er det ved at være tid til dagnsskift. Det jeg gerne vil prøve, det er egentlig at prøve noget bombarder og så en lille flue. Når man skal skifte rigtig hurtigt, så har jeg et lille tip til det. Egentlig så har jeg min rig færdigbundet. Det gælder både min gennemløber og også mit bombarderrig. Der har jeg sådan nogle små forumboards her. Det er nogle små skumplader, som man rigtig nemt lige kan rulle rigget op på. Og så har jeg egentlig en lille bitte snapper heroppe, eller blinklås. Så kan jeg rigtig nemt lige få mit gennemløbsrig af. Og så har jeg egentlig mit bombarderrig liggende rullet op her, klar. Så nemt som det er, så skal jeg egentlig bare rulle bombarderrigget ud. Der sidder 2 fluer på i dagens anledning. Dem kan jeg selvfølgelig altid skifte. Så ruller jeg det ud, og så er vi egentlig klar til at få skiftet rigget. Så når det er rullet ud, så er det egentlig bare at tage blinklåsen, eller den lille snap her, og så hive i toppen af rigget her. Bum. Og så er vi klar til at fiske med bombarder. Sværere behøver det faktisk ikke at være. Der er nogen af dem. Ui! Der var fandme fisk. Ui! For helvede, mand! Det var en vild følelse, det er det. Du skal fandme ikke rejse herinde af, kammerat. Hvor de var stærke hernede, det er helt sindssygt. Jeg kan ikke lige hive mine briller af. Jeg kan ikke se en kæft. Nej. Tag de briller der. Væk med den. Nej, og det er også sådan en... Øj, for sat, mand. Kom du herind, kammerat. Øj, se nu der. Ej, helt, hold kæft, den har bare sagt smask, den her. Nøj. Kæft, den er fin. Det er jo en lettere farvet fjordøde, den her, så den får 100% sin frihed igen. Den holder mål, den er vel en 45 cm, den her. Så den får lige sin frihed igen. Sådan der. Yes. Fuck, den var vild, den der, mand. Sindssygt, det er koldt, det vand her. Nu kom en lille smule op ad formiddagen her. Vi har fisket en 800-900 meter ned ad strækket her. Vi har haft fantastisk fiskeri. Og så er vi kommet til sådan en meget lavvandet vig herinde, som I kan se om bag ved mig her. Og det er hamrende vigtigt at huske at få fisket sådan rigtig godt af. Du stiller dig på en plads her. Du kan selvfølgelig gå lidt frem og tilbage, og så kaster du ud i en vifteform hele vejen rundt sådan her, så du virkelig får dækket noget vand af. Husk at lave din spinstop en gang. Det vil sige, at lige snart du kører afsted, så stopper du lige, og så kører du igen. Det er simpelthen fordi, at lige så snart fisken så er om bagved, så kan den godt blive irriteret til hug. Lige så snart blinket det stopper op på den måde der. Og ja, du kommer til at fange en frygtelig masse grøde og tanger og sådan noget. Det kan du også se, det har jeg også gjort her nu. Men det er som regel altid enten i lidt hurtige bevægelser med dit blink, eller når du laver et spinstop som det her. Det kan du også gøre med, som Søren han render rundt og fisker her nu med bombarder, altså, så stop dine fluer. Så de simpelthen, fordi fluer de klasker så meget sammen sådan i vand, og lige snart de så stopper op, så vifter de sådan lidt ud. Og lige præcis det der med at vifte sig sådan ud der, det kan tigerne øjet til virkelig bare at hugge igennem. Når nu du kommer til sådan en plads her også, som det her, for eksempel når vi står om i den her lille vig, kan du se herude, over på den modsatte side derovre, der er enormt mange måger, og mange af dem de dykker. Det vil sige, de jager et eller andet nede på bunden, og det kan meget vel være børsteorm, der er begyndt at sværme en lille smule og sådan noget. Og det kan havørred lide. Det er en af deres favoritforetrukne fødekilder. Så det er vigtigt at komme ud og så rundt om, og så bare ellers over til, hvor de måger, der de er over. For er der måger derovre, der er børsteorm, så er der også havørred. Og der er del med fisk. Sådan der. Så vi kan holde den. Hold den. Lige der er det. Hvor er fin den her. Så rigtig. Bum, sagde det.
Så er der fisk. En rigtig fjordfisk, det her. Rigtig flot fisk. Rigtig flot fjordfisk, den der. Sådan der. Yes. Det er en fisk, vi lige havde op på land. Den er meget genkendelig, sådan en her. Man kalder den for en falder eller en nedfaldsfisk. Og det er simpelthen en fisk, der har været oppe i åsystemet og gyde, og du kan meget nemt kende dem. De er sådan lidt mørkere i farven, normalt ville være ude i saltvand. Så er de meget tynde i det også, og de kan have nogle slidsår, enten på buen eller på halen eller et eller andet. Og de her fisk, dem skal du have enormt stor respekt for de har været oppe og gør deres arbejde ordentligt. Og grunden til, at man kalder den falder, det er fordi, at den spiser sig stor og fed herude i saltvandet, og spiser kutlinger og rejer og alt muligt, hvad den ellers kan finde og sådan noget. Og så når den bliver en stor og tyk, og enten hvis det er en hund fyldt med rogn, eller en han, hvis den er fyldt med mælk, drøner de op på en, det man kalder for en gydebanke op i åen. Og så gør de det, som de skal gøre deroppe, og så trækker de ud igen. Og så er de sådan helt tynde og aflange, og du kan mærke ned i buen på den. Der er ikke rigtig noget indmad i den. Efter sigende skulle de ikke smage særlig godt, men her, for eksempel i vinterperioden, hvor vi står nu, der er der noget, der hedder fredningstid på den, og de skal ud igen. Det er en nedfaldsfisk, der har gjort sit arbejde. Den skal have den respekt, som den fortjener. Kontra dem, man så kalder for overspringere. En overspringer, det er lige præcis den fisk, vi går og jager her i de kolde måneder med de hissige farvede blinker. Altså, en overspringer, det er, navnet siger næsten sig selv, det er en havørred, der springer over årets gydningsperiode. Så den er bare stor og smelter fed og virkelig kampklar, og måden du kan kende dem på, de er helt stålblanke. Deres skæl, altså skællaget uden på dem, er helt løst. Og så skal de ellers bare være over mindstemålet. Den må du tage med hjem og spise. Lav et lækkert måltid mad ud af. Og det er lige præcis den slags fisk, vi render fisker efter her. Nu tænker jeg at skifte væk fra det her bombarder igen. Ideen var god nok, men det virkede ikke rigtigt. Ideen var faktisk pissegod. Det burde have virket ind over det lave vand, men det er åbenbart ikke flueren, de vil have. Men hvis vi nu skal tage at sætte noget gennemløber på igen, hvad tænker du så er en god idé? Jeg har jo haft utrolig god succes med den røde jo. Så jeg tænker sådan noget lidt mere over i noget kras farver og eventuelt noget helt lyserødt. Den er ikke langt fra den røde af, eller en lidt mørkere på den ene side, og så lidt mere sølvfarvet på den anden side, så den også kan glimte lidt ned i vandet. Men jeg tror, især her, når vi render rundt herude sådan slut januar, og vandet det er rigtig koldt og alt sådan noget, der er jeg altså mest til enten helt græsfarver eller sølv. Når vejret lige skifter om, og der lige kommer lidt solskin, og det hele det er lidt mere lunt og lækkert og alt sådan noget, så enten noget sølvfarvet, eller og så ellers er der jo sådan noget som klassikerne, altså et hvid pladeblink for eksempel, som enten stripperen eller Dorado-blinket, eller snapperen, som er her, altså noget. Eller bare sådan at have en spinner med på kysten og sådan noget. Det er altså virkelig, især spinneren, den er meget undervurderet, synes jeg. Ja. Jeg skifter over til noget krasfarve. Ja. Og så skal vi bare have en fisk. Og så hammer vi derud af igen. Yes. Ja! Sådan! Hold kæft, den er stor! Ej, den lige vil vi ikke prøve. Bare tage den i net. Ja, det falder. Sådan. Det var det. Det var fedt. Så fik du endelig en. Endelig. Så. Fin lille fisk. På en 30 cm. Ja. Mega slank. Mega fin, den der. Whoopsie. Den kommer ned igen. Fedt, mand. Det var vigtigt. Sådan. Så er du også i gang. Så skal vi bare have en større. Ui, så var der fandme fisk. Så er jeg fandme en mere. Den er god. Ja, det er sat med en svin, den der. Det kan jeg ikke. Vi tager en stille og rolig med. Stille og rolig med. Så er der fisk igen der. Uha. Jeg skal ind og kigge på den. Nu når man fanger sådan en fisk her lidt længere ude af og prøver på at få den med ind, så er det enormt vigtigt, at du husker at holde den nede i vandet så meget som overhovedet muligt. Fisk, de har det ikke særlig godt.
op i luften egentlig. Så hvis det her det skal lade sig gøre, så åbn lige din bøjle, din spole, og læg den her ned. Så tager du ellers bare stille og roligt. Så skal lige af med handskerne. Det er også vigtigt, for ikke at skade fiskens slimlag. Så af med dine handsker. Du skal afkroge en fisk, så tag sådan en her med. Lad være med at bare jage fingrene ind i munden på den, og så selv trække krogen ud, altså det kan lave en frygtelig masse ballade og skade fisken mere end det gavner. Så stille og roligt ned til hovedet på den. Find ud af, hvor krogen sidder hen. Og så træk den. Og det her en nedfaldsfisk. Se så tynd og slank den er. Den har også lidt skader heroppe på toppen af ryggen og alt sådan noget. Den har også lidt skader nede på bagfinden, og sådan noget. Så den her fisk, den har med stor sandsynlighed været op og gøre det, den skulle gøre oppe i åen. Så den her, den får i hvert fald sin frihed igen. Og så kan den vokse større og stærkere og blive tyk og helt blank igen. Men den får den der stille og roligt afsted igen. Fedt, mand. Det var 3. Der er gået et par timer yderligere, og det er faktisk gået en hel time siden vi fandt fisk sidst. Vi har ikke rigtig mærket noget det sidste stykke tid, og det kan altså også have noget at gøre med, at der er rigtig lavvand nu her. Da vi kommer ned og havde godt fiskeri, der var vandet næsten på sit højeste, det var i hvert fald faldende vand. Og det er også noget af det, man skal huske på, specielt som nybegynder, at det kan altså være rigtig gavnligt at fiske nogle pladser i vandskifte. Og det er altså på skiftet fra eventuelt højvandet til lavvandet, eller fra omvendt fra lavvandet til højvandet. For det kan altså godt trække rundt på nogle af de her fødeemner, som havørrederne går og spiser, og så dermed aktivere ørrederne lidt. Det kan man blandt andet tjekke inde på DMI. De har en rigtig god tabel, som af og til er præcis. Og ellers er der også andre sider, hvor man kan tjekke det samme på. Men i hvert fald et godt tip, det er helt sikkert at holde øje med tidevandet. Højvandet, det fisker ofte godt, men der er altså også pladser, hvor der fisker rigtig godt i lavvandet, hvor du så kan komme ud og fiske noget andet vand, end du eventuelt vil kunne, når det var højvandet. Men allervigtigst af alt, det er simpelthen højvand eller ej, det er at komme ud. For jeg synes også, der er en tendens til, at der er rigtig mange, de overanalyserer. Og det vil sige, at man sidder og kigger på vejrudsigten og tænker, okay, vinden kommer derfra, der er lav vandstand, for højt saltindhold eller så videre. Og det kan selvfølgelig også alt sammen være med til at gøre, at det bliver mere optimalt at fiske. Men når man ikke kommer ud, så fanger man heller ikke noget. Så vigtigst af alt, det er altså at komme ud og få pløjet noget vand igennem. Så bliver de sgu så lavvandet om, og lige skifter plads. Og prøv på at finde et andet sted, hvor der måske er lidt mere dybere vand ind under vand. Bare for at se, om der også er havørred, der trækker rundt derom. Så vi skifter. Det er det, når man skal hjem fra tur. Det gik så godt dernede. Ja, det er også sgu fart på. Nej, ja. Jeg var langt deroppe. Det er altså bare dårlig kondi 1 og 2. Nå, vi er kommet ud til anden plads i dag. Den anden, det var simpelthen bin lavvande, og som jeg også kan se her foran mig, altså det er ikke meget vand, vi har. Det blæser en halv pelikan her, og vi får vinden sådan lidt skråt på, så forholdene er egentlig okay. Så vi kører på med samme margen. Pladsen, som vi kommer til at fiske her, det er egentlig sådan en stor muslingerev, som I kan se her foran mig. Den er nogenlunde tørlagt nu her, i hvert fald tæt derpå. Og så har vi lidt dybere vand udenom. Og i teorien, så burde fiskerne trække langs den kant derude på det dybere vand. Det er teorien. Nu må vi se, om det holder i praksis. Ui. Lige nede foran. Nej! Det var fint nok, det var lille. Det var da en fisk. Men den kom. Nå, så er der fisk her. Der er der fisk. Vi har lige stået helt opgivende. Fuldstændig. Det var jo helt... men det var jo frygteligt, jo. Der var ikke rigtig nogen fisk. Nej. Vi har faktisk fisket... Hvad har vi fisket? Vi har trasket, hvad var det, vi så? 6-7 kilometer igennem. Ja, det var på første spot. Ja. Og så der spot har vi også gået i hvert fald en kilometer herhen. 2 snart, tror jeg. 2, ja. Og det er fedt, hvis der begynder at være fisk herinde. Ja, hvis det lige inden det bliver mørkt, ja. Vi kan nå at filme det sidste og alt sådan noget. Hvis der lige kommer bare lige 2-3 fisk med, at vi lige kan få lov til at vise frem. Det kunne være fedt. Lad os lige derude. Det var ikke inde på kanterne, det var... Derude. Fedt. Med langt til den der, kunne jeg mærke. Ja. Det er så trækker, så tror jeg, at den fisk herude. Ja! Sådan. Fin en, den der. Sådan. Det var på tide. Det er helt under landet, hva'? Den er faktisk, jeg tror ikke, den er helt dum. Du lige have net på den. Jeg skal bare nettes. Det er det ikke.
Øj, den danser det. Okay, den er ikke stor. Men den er der kan jeg komme. Nettet. Fin lille Jan. Ej, de er bare helt blå. Det er jeg altså bare vild med. Det er altså det er næsten en smukkeste fisk. Det er sådan, de skal se ud, bare større. Næsten lidt lækker over. Ej, den er flot. Ja. Sådan. Klokken den slår, og vi har sådan så småt en halv time tilbage at fiske i. Det er ikke særlig meget. Fiskeriet det er også dødt lidt ud, men vi prøver lige at fiske den sidste strækning af her, for at se om der skulle være en enkelt havørred eller to. I den anden vil jeg bare gerne lige sige tak til alle jer, der følger med. Det er så fedt at se, at der er så mange, der er inde og støtte op om det her projekt. Også det her med, at nu har vi jo offentliggjort, at vi lancerer den store Just Fishing Danmark webshop her til 1. februar. Og det er noget, som jeg personligt har lagt rigtig, rigtig meget tid og energi i, og det er noget, som jeg glæder mig enormt meget til at få op. Det bliver super fedt at dele med jer, og det bliver en webshop, hvor I kan købe alt det grej, som vi går og bruger i videoerne, og meget, meget mere. Vi har fået nogle sindssygt fede aftaler i hus, så det bliver top dollar. Men nok om det. Tilbage til fiskeriet. Oj! Sådan. Og den er god. Nej! Nej. Ja. Det var det. Den fulgte bare med ind, og så duk en gang. Lille ven. Så rendte tiden fra os. Det blev mørkt. Klokken den er 5. Så det er hvad der sker her om vinteren. Men vi havde noget fornuftigt fiskeri i hvert fald. Det må siges. De gik satme til stål, de fisk. Det gjorde de. Og det er jo kun fedt, når det lykkes. Og det skal også siges, det er jo ikke hver dag, at man har sådan noget fiskeri, hvor man kan få de her 4, 5, 6, 7 fisk, som vi har fået i dag faktisk. Mange nybegyndere, især også da jeg startede på det, sådan noget, der skal man virkelig forberede sig på, at man har nogle nulture. Og det er jo også et eller andet sted et tip, det der med, at man skal ikke give op. Det handler virkelig om at komme ud og få fisket noget vand igennem, og tro på det, du fisker med, ikke mindst. Få tæsket noget vand igennem, og så lige pludselig så kommer fisken altså. Og når du først har fået hul på bylden, det gælder næsten inden for alle fiskearter, men specielt havørred. Når du først har fået hul på bylden, så begynder det altså lige stille at komme. Ja. Så har du troen på det, du ved, du gør det rigtigt. Men vi har i hvert fald ikke så meget mere at sige herfra. Altså, det har været en fantastisk tur. Fantastisk tur. Og vi håber, vi har kunne give jer nogle tips, og måske blod på tanden til at komme ud og prøve det her havørredfiskeri. Og så håber jeg da bare, at vi ses ude på kysten et sted. Skal I have det godt?